18 sekunder. Gang på den anden side det der lille hus. Hen på bakken her, ikke? Jeg ser en. Han er bag træerne. 385. Jeg kan ikke se ham fra busken. Er lige der foran dig. Der sidder i en bus, tror jeg. Jeg kan bare ikke se, hvad for en. Ja. Han sidder lige på den anden side af den der bakke, tror jeg. Ja. Mellem de to høje træer. Faktisk. Og der er en inde i huset her. Nå. Er der en inde i dit hus, eller hvad? Ja, det er der. Oh, oh my god, sorry. Sorry. Ja, det er fint. Jeg fik ham den ene knocket out, så det var fint nok, at du lige holdt den bare. Holy shit. Stærkt.